Jeg vil gerne bevise sætning 2, 5, 3, der siger, at hvis en side i en trekant bliver forlænget, som du kan se, siden AC er blevet her, eller BC er blevet her, så bliver den udvendige vinkel V3 større end henholdsvis vinkel 1 og vinkel 2, som vi også har fået op herovre. Og måden vi kan vise det her på, det er ved, at vi har den samme trekant, hvorfra vi så bare indsætter et punkt mellem midtpunktet mellem A og C, som vi kalder E, så jeg nu ved, at AE er lige med EC. Det er lige skål. Og desuden så har vi tegnet en linje mellem B og F, og jeg har fundet punktet F ved at tage en passer i punktet E og en blyant i punktet B og tage den ud og sætte punktet F her, hvorefter jeg har forbundet E og F med hinanden og E og B med hinanden. Så derfor så ved jeg også, at afstanden B E er lige med E F. Og så har jeg forbundet F og C. Derfor så kan jeg nu sige, at det er begge to af toppunkter, da CEF, da vinkel CEF er et toppunkt og AEB er et toppunkt, så kan jeg sige, at de to vinkler er ens. Så da jeg nu ved, at to sider i hver trekant og en vinkel er det samme i begge trekanter, så kan jeg sige, at de to trekanter er kongruente, fordi det kræver netop, at to sider og en vinkel i samme trekant er ens. Da jeg ved, at de to trekanter er kongruente, ECF og ABE, kan jeg nu også konkludere, at vinkel EAB er lige med vinkel ECF. Og så dermed så kan jeg også sige, at da vinkel ECF i den her trekant kun udgør en lille brøkdel af vinkel C i den her trekant, altså V3, den udvendige vinkel af C, så kan jeg også konkludere, at vinkel A i den her trekant derfor må være mindre end, eller vinkel 2 i den her trekant derfor må være mindre end V3, som jeg også har sagt her. Og det samme det kan man egentlig gøre med B, ligesom at vende trekanten om, og så vil man også kunne konkludere, at V1 er mindre end V3. Og dermed så er sætningen bevist. Ja, vi vil gerne bevise sætning 2, 5, 4. Det som sætningen den siger, det er, at over for en større linje, der vil altid ligge en større vinkel. Det som den her sætning egentlig siger, det er, at hvis vi fx har en trekant ABC, hvor vi ved, at linjestykket AC det er større end linjestykket AB, jamen der medfører det, at vinkelen ABC også er større end vinklen ACB. Måden vi starter med at bevise det her på, det er, jamen vi starter med at kreere en ligebenet trekant, som har vinkler både i A, B og et sted her på linjestykket AC, hvor at linjestykket AB og det nye linjestykke i trekanten kommer til at være lige lange. Det gør vi ved hjælp af en passer, hvor vi sætter vores nål her, blyanten hernede,
tegner rundt. Og så finder vi ud af, jamen, at hvis vi skal kreere en ligebenet trekant, jamen, så skal vi forbinde disse to punkter, hvor vi kalder punkter herovre D. I den ligebenede trekant, der ved vi altså, at linjestykket AB, det er det samme som linjestykket AD. Vi ved desuden fra en tidligere sætning, at det medfører, at vinklen ADB også må være det samme som vinkel ABD. Som sådan. Yes. Det vi desuden kan se ud fra det her, det er, at vinkel D, det er en udvendt vinkel til trekant BDC. Der ved vi fra en tidligere sætning, at det medfører, at vinklen her, vinkel ADB, den må være større end de modstående vinkler inde i trekanten BDC. Det vil altså sige, at vi har den vinkel her, den er større end vinkel C. Så vi ved altså, at vinkel ADB er større end vinkel DCB. Som sådan. Udover det, så ved vi jo altså også, at vinkel B i trekant ABD, den er den samme som vinkel ADB. Det betyder, at vi kan sige, at vinkel ABD, jamen det er den samme som vinkel ADB, som vi jo ved er større end vinkel DCB. Så vi ved altså, at vinkel C herover er mindre end vinkel ABD. Men da vinkel ABD blot gør en lille del af vinklen ABC, så ved vi også, jamen, at vinkel ABC, at den er større end vinkel ABD, som vi vidste var større end vinkel DCB. Dermed så ved vi, at den vinkel herinde, vinkel ABC, den er altså større end vinkel C. Og vi har dermed bevis for vores sætning, fordi vi jo ved, at linjestykket AC er længere end linjestykket AB, og dermed så medfører det, at vores vinkel her, ABC, er større end vinkel AC. Nej, vores vinkel her, ABC, er større end vinkel ACB. Grunden til, at vi altid vil kunne lave en ligebenet trekant, hvor punktet D ligger på linjestykket AC, det er jo selvfølgelig fordi, at linjestykket AC er større end linjestykket AB. Men ja, det var det, vi ønskede at bevise. Vi kunne ligeledes bevise, at vinkel A også er mindre end vinkel B, fordi at linjestykket AC er større end vinkel CB. Der havde vi bare skulle lave en ny ligebenet trekant. Og som Daniel lige har bevist i sætning 254, så har han sagt, at en større side vil ligge over for en endnu større vinkel, eller ligge over for en større vinkel i en trekant. Jeg vil så bevise i sætning 255, at en større vinkel vil ligge over for en større side. Så det vil sige, at hvis vi har trekanten her, så vil vinkel B, hvis det er den store vinkel, så vil den ligge over for, så vil sidelængden AC være større end de andre sider af trekanten. Så det vil sige, at det vil være større end BC. Så hvis nu vinkel B er større end vinkel A, så vil det betyde, at AC er større end BC. Det kan jeg kun bevise ved et modstridsbevis, hvor jeg siger modsatte antagelser.
Så det vil sige, at hvis nu, så siger vi, at AC bliver enten mindre end BC, eller AC bliver lige med BC. Så kan vi opstille to scenarier, hvor hvis først AC er mindre end BC, så vil det betyde, at som Dan lige har sagt, at så vil vinklen BC også være mindre end, så vil vinklen B også være mindre end A, som Dan lige viste i sætning 254. Hvis AC er lige med BC, så er vi tale om en ligeben trekant, hvor vinklerne B og A vil være lige store. Så dermed så er sætning 255 bevist, da den modsatte antagelse er i modstrid med sætningen. Yes, vi vil gerne bevise sætning 271 nu. Det bevis siger, sætningen siger, at hvis en ret linje skærer to andre linjer, således at vekselvinklerne er lige store, der vil to linjer være parallelle. Så hvis vi tager et eksempel som det her, og vi har to linjer, lad os kalde dem L1 og L2, som skæres af en tredje rette linje, lad os kalde den M, hvor de to vekselvinkler er lige store, der vil de to linjer L1 og L2 være parallelle. Så hvis nu vi kalder de to vinkler her V1 og V2, jamen så vil det, at V1 er lige med V2, det vil føre til parallelitet. Det betyder, at de to linjer her er parallelle, og de dermed aldrig skærer hinanden. For at bevise den her sætning, der laver vi et modstridsbevis. Og derfor så tager vi udgangspunkt i et tilfælde, hvor de to linjer L2 og L1 skærer hinanden i et punkt P, og danner en trekant sammen med linjen M. Så det vi så på før, det var, at hvis de to vekselvinkler, de er lige store, så betyder de to linjer, de aldrig rører hinanden. Så det vi egentlig gerne vil bevise herovre, det er, at når de skærer hinanden, så vil vekselvinklerne ikke være lige store. Hvis nu vi lige prøver at indtegne vekselvinklerne en gang herovre, igen, vi kalder den der V1, den hedder V2, samt en tredje vinkel over ved punktet P, som vi kalder V3, så vil vi se, at linjerne L2 og L1 og M, de danner den her vinkel, den her vilkårlige trekant. Og vi ser, at vinkel 1, som er altså den ene vekselvinkel, det vil være en udvendig vinkel til trekanten. Der har vi lige bevist i sætning 253, at når nu hvis den udvendige vinkel vil altid være større end de to indvendige vinkler. Så det betyder, at V1 er større end V3, men det betyder også, at V1 er større end V2. Så i det her tilfælde, der er V1 større end V2. Men det var lige netop det, men vi har lige før der sagde vi, at hvis vinkel V1 og V2 er lige med hinanden, så vil der være parallelitet. Men vi ser nu, at lige snart de skærer hinanden, så vil vinklerne ikke være lige store, vekselvinklerne. Vi kan efterfølgende gøre det samme igen med, som et nyt eksempel, hvor vi i stedet for siger, at gør således her, sådan at vi siger, at det her det var vores linje 1, det her var linje 2, det her var linjen M. I det her tilfælde, der ser vi, at vinkel 2 er en udvendig vinkel til trekanten, der dannes mellem linje 1, linje 2 og linjen M.
Og dermed så må vinkel 2 være større end vinkel 1, som er den, som er vekselvinklen. Og dermed så i det tilfælde her, så er vinkel 2 større end vinkel 1. Det er altså også i modstrid med, at de skulle være lige store. Og derfor så kan vi konkludere, at når de to vekselvinkler er lige store, så vil de to linjer, som skærer linjen M, være parallelle.